Godmorgen alle sammen. Det er overhovedet ikke morgen. Klokken den er 2, tror jeg. Jeg er på vej op til bussen, for jeg skal mødes med Christian derinde. Så skal vi nemlig ned på hans efterskole i morgen og undervise. Det bliver meget spændende. Men vi skal lige have styr på, hvad fanden vi egentlig skal snakke om og sådan noget. Jeg er på vej ind til byen nu, så man... Jeg er på vej ind til bussen nu, så vi kan komme ind til byen og lave den PowerPoint show, vi skal lave. Eller, det show, vi skal lave. Så bussen den er fucking aflyst, den der skulle være med, så... Jeg hader det her, men jeg er fucking nødt til at gøre det, så ender det med at blive alt for sent. Goddag. Hvor skal du hen, Jan? Jeg skal til turen. Ja, vel, velkommen. Hej. Hej, hej. Fuck, mand, trafik i her i Odense, den er helt kogt, mand, så jeg hoppede lige af noget før, eller så ville vi kun til at tage 1000 år for at komme ind til drengene der. Så nu går jeg lige igennem byen, og så skal lige op med tasken i her rygsækken. Nej, det skal vi faktisk ikke. Vi skal faktisk bare mødes med Christian hernede. Jeg ringer lige til ham. Skal du med, eller? Skal jeg lige med? Skal jeg komme i år? Hele bunden her. Og vi skal mødes ude foran Lidl, kom vi frem til. Ja. Så kunne du være her, hva'? Ja. Ja, du kan godt lige give mig hånden. Ja. Ja, hvor det kører rundt. Running sushi. Er det Oriental Barbecue House, det gamle på nu? Hvad vil du? Du det vil have sushi? Ikke have. Det vil jeg simpelthen ikke have. Det er ikke sushi. Jo, det er det. Det er sådan noget ligesom, så kan du lige så købe det i Bilka. Sushi. Nej, det er ikke sådan noget. De står sgu... Mange... Har de lukket igen? Nej, okay, mange der. De har det er mange derinde, der står et menneske, mand. Hver gang jeg kom derned, så har det været en mand der, og så har det været lukket. Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg vil have dem her. Hvad er den der? Der kommer et nyt Pokémon-spil lige her snart. Det skal jeg da også have. Nå, okay. Jeg har virkelig, altså... Skal du købe det her? Jeg købte det her spil. Jamen, jeg håber, at du bliver glad for, Vil. Lige meget, hvad for et køb du laver. Skal vi ikke have den der med, når du er i gang? Den her? Ja. Den har jeg derude. Nå, okay. De smager bare, fordi flasken ser sådan her ud. Fuck, det ser nice ud. Er det glas eller plast? Oh. Oh. Ja, jeg råber. Vi gør den altid. Den er fucking god. Nu er jeg lige på vej ned for at købe noget sodavand og så noget rødvin til mig og Christian. Som vi så kan sidde og nyde og nappe lidt af, imens vi laver et PowerPoint-show til i morgen. Og lige snakke om, hvad vi skal snakke om og sådan noget. Så det bliver spændende nok. Så det er det, vi vil gøre nu. Hvor der er politiet, hva'? For helvede, mand. Anholdt af politiet. Clickbait. Nå, men ja. Så nu er jeg på vej ned i Lidl. Og så tror jeg, går i der er sådan en vinforretning lige overfor. Går ind og spørger. Jeg skal have en god vin, så man bare kan tylle. Så fik vi lige en Bourgogne for et eller andet årstal. Fin vin. Den var god til at sidde og patte af, som han sagde. Så nu skal jeg bare ind og patte den, og så skal jeg lige finde noget Pepsi Twist. Men jeg glemte lige, at vi skulle lige have glas, halv vores fin vin og fin cola, Pepsi. Så der har vi nu fin glas til det her. Og så har vi en Pepsi Twist. Okay.
til at komme ud af. Når jeg er på vej hjem til min mor nu, klokken den er lidt sent. Jeg skal nå ned en bus, nå bussen, før det er en af de sidste, der kører nemlig. Så jeg vil lige være sikker på at nå den nu, så jeg har små travl. Men jeg vil hjem, så skal jeg lige sove. Vi har fået lavet alt det der powerpoint-pjat og sådan noget, vi skulle lave til i morgen. Så skal jeg her tilbage igen i morgen tidlig. I morgen tidlig, så vi lige kan nå og lige skrive de sidste ting ind, og så tager vi afsted. Og så tager vi afsted til Nørre Åby efterskole. Ja, det er det. Så nu skal vi egentlig bare hjemme af. Så er vi snart hjemme. Så ligesom jeg har fået en pakke, der kommer hjem, hvis jeg ikke har det, så får I det også lige at vide. Jeg regner ikke med at få den. Den pakke, jeg har ventet på i 30 dage nu, tror jeg det er. Og så ja, den blev sendt fra Kina, fandt jeg ud af. Og det er fint nok og sådan noget. Men 30 dage, det er fandme længe, mand. Det er en måned. Så det er det sjovt nok. Har jeg ventet på den fucking pakke, mand, siden jeg bestilte den, og den blev sendt. Og nu er det... har jeg skrevet med mig, så vil de sende en ny en og sådan noget, fordi så er den sikkert gået tabt i posten. Men der er stadig en chance for, at den anden den kommer, og den håber jeg stadig på. Der skulle lave noget fest her. Og damer! Ah, okay. Jeg skal hjem nu, så vi ses lige om lidt igen. Jeg skal ud og gå på den. Der var ikke noget post, så det må vende stadigvæk. Det er den fucking skærm til den der Raspberry der. Det tager hun bare 1000 år. Det er den forkerte, jeg bestilte ved åbenbart. Eller det er det ikke, men... i hvert fald ikke den hurtigste, men jeg vil hoppe i seng nu, så ses vi i morgen, hvor vi skal undervise på en efterskole. Det bliver spændende. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej. Nå, hej.